for helvede. Men er det ikke dyrt med det der martini? Koster 56 kroner per flaske jo. Man kan også købe den der, hvad fanden er det nu, her Molino i Lidl jo. Den koster 23 for 1 liter. Nej, fordi hvis du tager ned til Flækker, ikke også, så har de fået tilbud til... Flækker? Ja, vi skal ned til Tyskland snart, altså. Ja, men det kan, du kan få 3 flasker for 500, det er så billigt. Det skulle være pisdyrt. Hvis man skal have det ægte, altså. Jeg synes personligt, at vi tager det i morgen, efter jeg ved ikke, hvor meget vin vi har drukket, så står vi tidligt op, for ligesom, så starter vi et helt nyt liv, altså. Så betaler vi de 56 kroner, det koster for at tage med Gislev, rejser ned til Flensborg, så handler det af 3 timer. Jeg har købt i Gislev før, jeg har været i Hartsen med den før, jo, det var kraftedeme hyggeligt. Ja, men de er så gode, de har service. Ja, men det var så lækkert, at man må ryge i busserne, hvis man vil, altså. Det er virkelig godt lide det, altså. Jeg skal altså lige have, jeg stopper med at lade være med at ryge nu. Ellers tror jeg får lidt for meget ryg. Du er da fræk, hva'?